Så er der gang i høringssvarene omkring cirkelhuset og formatprojektet. Og der er jo ingen tvivl om, at jeg er noget skuffet over, at det ikke blev de store boksbutikker, som man vil gå med, men i stedet få et center med små butikker. Jeg synes, der er flere udfordringer omkring det, at man bør have alle detailbutikkerne i et sted, og det vil være naturligt, at det er i Hørsholm bymidte, at man koncentrerer detailhandlen. Så det ser jeg som stor udfordring. En anden stor udfordring er trafikken. Jeg vil meget gerne have, at man får adskilt trafikken, således at Christianshusvej herhen får deres egen indkørsel og udkørsel, og så må Format selv sørge for, hvordan vil de klare trafikken. Det kan da ikke være en hørsom udfordring. Så der er en masse, vi skal holde øje med i forhold til det her projekt.